Jeg starter lige her med at skrive mit reaktionsskema op. Så jeg skal starte med som er etan og gasform selvfølgelig. Det skal vi have brændt af. Der skal man bruge noget dioxygen. Så har vi fået skrevet det færdigt op her. Så skal vi lige have det afstemt. Så først ser vi, at der er 2C på den der side. Og der er sørme kun 1 på den her side. Det skal vi have lavet om på. Så der er vi 2 herover. Så kigger vi på H'erne. Der er 6H på den her side. Herover der er 2. Det skal vi også have lavet. Når vi har 6 på den side, skal vi også have 6 på den side. Så vi må altså kunne skrive 3 herom. 3 gange 2 er 6. Så ser vi på ordene. Der er 2 her. Og herover der er 2 gange 2. Der er 4. Og her er 1 gange 3. Så her er 3 plus 4. Det er 7. Det er noget rod. Så hvad bliver vi nødt til at gøre her? Vi bliver nødt til at gå hen allerforrest. Bruge 2 af den der og starte forfra. Så får vi lige pludselig 4 C'er på den her side. 2, 1. Der står stadigvæk kun 1 der, så vi skal have 4 foran. Så ser vi H'erne, der er 12 på den side, så bliver vi nødt til at få 12 her også. Og så kigger vi på ordene. Her var der 2 gange 4, det er 8, plus 1 gange 6, det er 6, plus de 8, det er 14. Og vi har 2 herovre, så dem må vi skulle gange med 7. Sådan. Så går jeg tilbage til mit dokument. Der. Det første jeg så gør, det er, at jeg skal skrive lille m. Den er altid så træt. Lille m. Jeg skal skrive store m. Og jeg skal skrive mit n herunder. Så skal jeg skrive, næste trin er, at jeg skal skrive de ting ind, jeg ved. Så ved det lille m, der ved jeg, at jeg har 8 gram af den her. Jeg ved, at molarmassen, den kan jeg i hvert fald meget hurtigt finde, er C2H6. Den er, C vejer 12, så 2 gange 12, det er 24, plus H vejer 1, og dem er der 6 af, så plus 6, det er 30 enhed gram per mol. Mit N, altså, det igen. Mit N er så det her, jeg ikke kender. Og det er så her, hvor jeg skal skrive, bruge min formel. N er lige med lille m divideret med store m. Så der må skulle stå 8 divideret med 30. Vi vil helst ikke have udregningen ind her. Så vi skriver resultatet, som er 2,67. Enheden for n er selvfølgelig mol. Det, der var opgaven her, det er at finde ud af, hvor meget vand, der dannes, når vi ved afbrænding, eller altså når vi har 8 gram etan. Så vi vil jo gerne fra den her og over til det, der skulle stå på den plads her. Må vi gå på tværs ved m? Nej. Må vi gå på tværs ved store m? Nej. Må vi gå på tværs ved n? Ja, det må vi i hvert fald. Så det kan vi så komme. Så vil vi gerne herover. Der var lige en lille pil for at markere, at vi går den her vej over til det her ende. Så kom det lidt sværere her, hvor vi havde vores lille formel. Hvis vi lige skal huske formelen, var det der, hvor vi skulle gange vores kendte n med
koefficienten for den ukendte. Så vi ganger altså vores kendte n. Det er det her. Det er et n, det kender vi. Den, der er ukendt, det må være den heroppe. Den ved vi jo stadigvæk ingenting om, hvad vi har. Så vi ganger med koefficienten, der står der. Altså det 6-tal her. Så vi siger 2,67 gange med 6. Og bagefter skal vi dividere med koefficienten for den, vi kender. Den, vi kender, det er jo den herovre. Den kender vi en hel masse om til. Og der skal vi altså gange med koefficienten for den. Det er det total her. Så vi skal altså sige 2,67 gange med 6 og dividere det med 2. Og det giver så 0,8 og enheden mol. Dejligt. Så er vi kommet over til H2O. Så kan vi bevæge os opad igen. Så kan vi finde ud af, hvad molarmassen er for H2O. Og den H vejer 1, O vejer 16. Så det må være 16 plus 2, det må være 18 gram per mol. Husk aldrig at bruge koefficienten, når I regner molarmassen ud. Her er vi kun interesseret i, hvad H2O vejer. Og vi er ligeglade med på nuværende tidspunkt, hvor mange af dem vi har. Vi vil altså vide molarmassen for et molekyle H2O. Så kan vi endelig komme op til det øverste resultat. Og så er det lille m. Det kan vi, fordi vi kender vores n og vores store n, m. Så der har vi en formel, der hedder lille m lige med n gange med store m. Og resultatet bliver altså 14,4 gram. Og det var det, vi ville frem til, altså hvor meget H2O er der dannet ved afbrænding af 8 gram etan, der er dannet 14,4 gram.